Hvis slet ikke tænker over, hvad han har lavet lige nu. Hvis han ikke har fundet tideboxen. Jeg ved ikke, altså. Tideboxen har gjort en masse ting for ham. Vi var i Letland her for lidt over en måned siden. Så havde vi sådan nogle hollænder, der skulle kæmpe professionelt. Store dreng. Store navn. Da de spurgte mig, hvor gammel... Hvor mange kamp Sufjan har. Så fortalte jeg dem 13. 30. Så tror de, det var 30. Tænker de, 30. Fordi han var op i ring med en, der har syge mange kamp, ikke? 30, nej. Siger, nej, det er ikke 30, det er 13. Kigger de på mig, hvad mener du? Siger, jo, det er rigtigt, han har kun 13 kamp. Han har kun trænet 2 år. De var helt. Altså, han fatter med folk, der har trænet thai-boksning hele deres liv, siden de var 5-6 år gamle. Og de på alle med ham. Og han giver den kampen til streg, altså. Den farligste far, der siger, han er altid stille. Han siger ikke så meget. Dem, der snakker meget, det er dem, der ikke er farlige. Det siger man normalt i thai-boksning. Sufjan er en stille far. Han er en lillebror for mig. Og i klubben, vi har det faktisk rigtig godt sammen. Altså, han har meget respekt for mig. Og jeg har lige så meget respekt for ham, fordi det er gensidig respekt, ikke? Ja, han er en god dreng. Han er opvokset i kærlighed. Børn holder af ham, ikke? Og jeg tror også, han har også det der små, han har fået nogle små brødre, som han ikke har normalt, ikke? Fordi han er alene barn, ikke? Så den kærlighed, hans små brødre skulle have, det fik dem, han underviser. Det tror jeg, det er det. Det er ligesom sådan, du ved, bror, det er. Så giver mig selvtillid, for eksempel, og disciplin. Faktisk også opdragelse. Ja, men jeg glæder mig til, at der går 2 år mere igen. Om han overhovedet bor i Danmark, eller om han flytter til Holland eller Thailand. Ja. Men han har en stor potentiale.